der er rigtig mange, der gerne vil have noget, der er anderledes, i stedet for standardprodukter. Ansat i et andet bogbinderi som svend, og den virksomhed gik konkurs. Og så tænkte jeg, at jeg havde altid haft lyst til at prøve at være selvstændig. Og så, det var jo chancen. Så jeg fandt nogle ledige lokaler og gik til auktion og købte nogle billige maskiner, jeg kunne starte op på. Jeg er uddannet som bogbinder, maskinbogbinder, inden ved en god virksomhed, hvor de havde god produktion, lavet bibler og salmebøger, meget kvalitetsarbejde inden for bogbind. Så der blev jeg uddannet svend. Jeg har 4 faste ansatte, 2 svende og en lærling og en assistent. De er i produktionen. Jeg har en teamleder, der er lidt på kontor, men ellers så er det produktionen, hvor de producerer alle produkter af ringbind og mapper og bøger. Mine kunder er, jeg er for det meste underleverandør for andre virksomheder. Og det er trykkerier, andre bogbinderier. Og bogbinderier, det er jo fordi, at de normale bogbinderier, de har boggader, og de er slet ikke inde i nicheproduktionen. Så er det reklamebureauer og andre større virksomheder. Men det er kun enkelte af de større virksomheder, jeg har som kunder. Men stort set alle virksomheder kunne jeg jo have som kunder, da det er niche. Kunden ringer som regel og har en udfordring eller en opgave, som de skal have løst. Det er ikke altid, at de ved, hvordan den skal se ud i sidste ende, men de har noget, den skal indeholde. For eksempel en mappe, hvor den skal indeholde en blok og en kuglepen og et produkt af en eller anden art. Det vil de gerne have samlet i en mappe. Og så prøver vi at designe mappen til dem med magnetlukninger, skumindlæg og alt muligt. Og derfra får de så den ud og kan vise deres kunde, og så kan vi komme videre på den måde. Men det er som regel sådan, det foregår. Jamen, det er hele det der nyudvikling, som der er hele tiden. Altså, det er jo altid nogle spændende opgaver, vi får. Mange umulige opgaver nogle gange, men vi synes, det er rigtig spændende, når at det er krævende arbejde, noget, som vi ikke har prøvet før. Det er sjældent, at det er de samme opgaver, vi får ind ad døren. Vi har dog nogle enkelte, hvor vi laver nogle ens opgaver, men som regel så er det forskelligt. Vi skal lave ny opskrift til stort set hver opgave, vi går i gang med. Jeg er ansat som teamleder og har været her i 10 år, og jeg har uddannet maskinbogbinder på det sidste år. Altså sidste hold maskinbogbinder, der blev uddannet. Jeg står foran en præmaskine. Det er en Kolbos præmaskine fra 1951. Den laver foliepræ, eller blindpræ, eller ophøjet præ, som i alverdens farver kan man sætte på. Man kan også lave den uden præ eller uden farver. Man kan lave den med ophøjning, sådan så det kommer til at ligge ovenpå. Almindelig ringbind, der er jo ikke så meget i sådan et til at kunne producere sådan et. En menumappe, den er også meget simpel i sig selv. Så sådan nogle opgaver,
de kræver ikke så meget. Der er jo ikke nogen opgaver, jeg synes, der er mere svære end andre. Altså fordi vi har så mange opgaver, hvor det kræver, at vi tænker rigtig meget om, hvordan vi skal løse det her. Men der var specielt en, hvor den skulle ende som en terning, en folder, der skulle indeholde noget pap. Og den skulle foldes på en speciel måde, sådan så de udvendige mål, det var det samme hele vejen rundt. Og det gjorde så, at papdelene og papirsdelene i den her terning, den blev i mange forskellige tykkelser og størrelser, og mellemrum var også meget forskelligt for, at det der skulle kombineres. Og det var noget med noget magnetlukning også. Og ja, vi fandt jo ud af det, men det krævede rigtig, rigtig meget, det gjorde det. Jamen, det er nok at have en kreativ tankegang og ture gå ud og lave nogle andre produkter. Men det er nok noget, man skal have i hverdagen, for at man ligesom lever i den der nytænkning, at man ikke tænker, nå, men det plejer vi. I stedet for at sige, jamen, hvordan kan vi lave det anderledes? Og det er jo designet, jeg har vundet priser på. Det kan man godt sige, altså selve uddannelserne inden for det område, det er der jo slet ikke. Men selve de produkter, vi producerer, dem tror jeg ikke på, at de falder ud, fordi der er rigtig mange, der gerne vil have noget, der er anderledes, i stedet for standardprodukter. Så det tror jeg ikke. Det er sådan, jeg oplever det i hvert fald. Jeg er jo nødt til at uddanne min egen svende, for at de kan det, jeg har brug for. Jeg ser meget lyst på fremtiden. Nu er det jo en lille virksomhed, og det er jo ikke sådan, at min virksomhed vokser til en kæmpe virksomhed, fordi sådan er produktionen ikke. Og de produkter, vi producerer, er ikke til at være en stor virksomhed. Men på den måde, der synes jeg, det ser lovende ud, fordi jeg føler, at der er brug for de produkter, vi producerer.